Godmorgen alle sammen, og velkommen til Fonde Live 2023. Fonde Live er jo den ene ud af 2 fondskonferencer, som PwC holder årligt. Her i efteråret holder vi Fonde Live, som har lidt mere teknisk karakter, hvor vi blandt andet lancerer vores fondshåndbog. Og i foråret holder vi så en fysisk konference, hvor vi inviterer fondene ind og hører en masse af de historier, som foregår ude i fondene. Så det, der er agendaen for i dag, det er det lidt mere tekniske. Men inden vi lige starter, så kan jeg sige, at den præsentation, som vi nu går igennem, det er en, I kan finde ude på hjemmesiden efterfølgende. Og spørgsmål er selvfølgelig meget velkomne, men af praktiske årsager, så vil vi bede jer om at kontakte os efterfølgende med de spørgsmål, I måtte have. Men i det hele taget, selve webinaret og præsentationen kommer til at ligge på vores hjemmeside efterfølgende. Med mig i dag har jeg blandt andet min kollega Anne-Katrine Primdahl, som står her til højre, som vil komme igennem noget fondsbeskatning. Og så har vi også været så heldige at få fat i Søren Hvidt, der er kontorchef i Erhvervsstyrelsen med ansvar for fondstilsynet. Og mig selv, jeg hedder Henrik Steffensen, jeg er partner i PwC, og jeg starter med det første indlæg omkring regnskab og fondsret. Det jeg vil komme ind på, udover lige fondshåndbogen, som jeg kort vil præsentere, så er det lidt lovændringer vedrørende regnskab, ESG-rapportering omkring skat også. Implementering af whistleblower-ordningen, som nu finder anvendelse for de lidt mindre fonde. Så har vi et spørgsmål om skadesløsholdelse af ledelsen, som har været et issue for selskaber, men kan det også bruges i fonde? Vi har lidt omkring den nye bogføringslov, og så nogle udvalgte praktiske udfordringer for fonde. Og til allersidst, så kan I glæde jer til en lille pjece, vi har lavet om 10 gode råd til medlemmer af bestyrelsen i en erhvervsdrivende fond. Selve fondshåndbogen, det er jo 11. gang, vi nu laver den. Den er blevet opdateret faktisk 11 gange, og den har alle årene indeholdt noget om fondsret, regnskab, fondsbeskatning, moms, lønsumsafgift og ejendomsskatter. Så det vi gør hvert eneste år, det er at få den opdateret i forhold til nye regler og ny praksis. Så det her, det er simpelthen stedet, hvor I kan finde al praktik. Den kan downloades allerede nu. Jeg har tjekket efter, så den er faktisk tilgængelig allerede nu. Det første faglige emne, jeg lige vil tage fat på, det er en lovændring, der blev gennemført faktisk i 2022, men som har virkning for regnskabsår 2023. Og det er pligten til at fastsætte måltal for bestyrelsen og den daglige ledelse for det underrepræsenterede køn. De regler har vi jo haft i årsregnskabsloven i flere år, men de er blevet ændret fra med 2023. Så fra med 2023 har vi skulle fastsætte selvfølgelig måltal på bestyrelsen i forhold til det underrepræsenterede køn. Og derudover som noget nyt, så har vi fået en ny gruppe, der hedder den daglige ledelse, og det er direktionen og det niveau, der ligger på niveau med direktionen, og så dem, der refererer op til den gruppe. Det er en ny gruppe, der består af den daglige ledelse. I den gruppe skal vi fastsætte et måltal, og vi skal også samtidig fastsætte politikker. Der har vi tidligere haft et krav om at fastsætte politikker, men vi kunne selv bestemme, hvor langt ned i organisationen vi gik. Nu er det altså defineret, og samtidig skal vi altså også have et måltal for den gruppe. Så fremadrettet har vi 2 måltal og 1 politik. Der kommer mange flere oplysninger i ledelsesberetningen også, det kommer til. Hvem er så omfattet? Ja, det er stadigvæk klasse C store, og selvfølgelig hele klasse D. Så for fondene, der kan man sige, der afhænger det af, hvor stor fonden den aktuelt er, eller hvis vi udarbejder koncernregnskab, så er det koncernens størrelse. Uanset at vi faktisk ikke har noget, der hedder koncernmåltal eller koncernpolitikker, så er det fondens størrelse, hvis vi laver koncernregnskab, der afgør, om vi er inde i reglerne. Det, der er lidt spidsfindigt her, det er jo, at vi har de aktuelle størrelsesgrænser, som er 313 i omsætning, 156 millioner i aktiver og 250 i gennemsnitlig antal ansatte. Der er lagt op til, at beløbsgrænserne de hæves med 25%. Det ligger i et lovforslag vedrørende CSRD, der er det kommet med. Og hvis vi vedtager den lovændring, jamen så vil vi fra 24 have højere størrelsesgrænser. Men de her regler, de gælder faktisk allerede fra 23. Så selvom vi måtte få vedtaget ændringen af størrelsesgrænserne, inden vi laver 2023-regnskabet, så er lovforslaget lige nu lagt sådan op, så vi rent faktisk ender med at komme ind i de her regler baseret på 2023 størrelsesgrænserne. Og hvis vi så i 24 tilfældigvis lige ligger under
de nye størrelsesgrænser, jamen så har vi faktisk mulighed for at komme ud af reglerne igen. Så vi når lige ind i de nye regler, skal vi også ud af dem igen. Så det er sådan, som det er lagt op indtil videre, at vi faktisk risikerer at komme ind i dem, og så kan vi komme ud af dem igen i 24. Hvad er det så for noget, der er ændret? Ja, blandt andet ud over det med måltal og så videre. Nu skal vi fremover give alle de her oplysninger i ledelsesberetningen. Vi må ikke længere give dem bare på hjemmesiden. De skal også tagges i XBRL-indberetningen, så vi fremadrettet faktisk kan få alle de her oplysninger frem på en ekstern hjemmeside, hvor man ligesom vil, om jeg så må sige, vise alle fondenes måltal, målopfyldelse med videre, sammen med selvfølgelig selskaberne. Så er der også lagt op til, at hvor vi tidligere kunne sætte et måltal, og så egentlig bare opretholde det, selvom vi havde opnået det, jamen så lige så snart vi opnår det pågældende måltal, så er vi nu forpligtet til at skal sætte et højere måltal. Så fremadrettet 2 sæt måltal, plus selvfølgelig politikkerne for den daglige ledelse. Jeg har lige et par eksempler her, hvor vi har lidt omkring nogle fonde. Lad os sige eksempel 1 her. Koncernen er stor, dermed er den som udgangspunkt koncernregnskabspligtig. Koncernregnskabet udarbejdes så også af fonden. Fonden isoleret set er klasse B og har under 50 ansatte. Og det betyder, at holding nedenunder, den er sådan set lille, og den har få ansatte. Så i fonden, der kan man sige, at det er os, der laver koncernregnskab, selvom vi isoleret set er lille, fordi vi er moder for en stor koncern. Og vi vælger så at lade være med at bruge undtagelsen, så vi laver koncernregnskabet deroppe. Det vil sige, der sætter vi måltal for bestyrelsen, men ingen politikker og måltal på øvrige ledelsesniveauer, fordi fonden isoleret set har under 50 ansatte. Det er en særlig undtagelse, som tidligere også har været der. Holding, jamen den er isoleret set klasse B, og da den ikke laver koncernregnskab, så opfylder vi ikke størrelsesgrænserne. Eksempel 2, der har vi en klasse C, stor fond, altså hvor fonden isoleret set er stor, og koncernen er samtidig også stor. Det vil sige, fonden er som udgangspunkt koncernregnskabspligtig, men her laver vi koncernregnskabet ned i holding efter årsregnskabslovens paragraf 111. Fonden tilhører isoleret set klasse C store, men har under 50 ansatte, og holding er mellemstor. Jeg ved godt, det er mange oplysninger, men I har det bagefter. Men det, der egentlig er issued her, det er, hvad gør vi op i fonden, når vi ikke laver koncernregnskabet? Ja, så kigger vi på fondens størrelse isoleret set. Og det vil sige, der skal vi faktisk op og opstille måltal, fordi fonden isoleret set er stor. I holding, det er klasse C mellemstore, men da holding-koncernen er stor, så skal de faktisk også lave måltal og politikker for øvrige ledelsesniveauer. Godt. Hvad gør vi så i forhold til rapportering? Ja, 2023, det er det første år, vi skal rapportere. De andre krav om at fastsætte måltallene, de indtrådte jo allerede 1. januar 2023. Men nu skal vi til i regnskabsåret 2023 at rapportere. Og vi har egentlig 2 kolonner. Den første kolonne ude til venstre, det er, hvor vi skal angive, hvad er de aktuelle andel af medlemmer af bestyrelsen, og den procentdel, som det underrepræsenterede køn udgør. Og også både på bestyrelsen og på ledelsesniveauet. Og så skal vi faktisk have de 4 foregående regnskabsår. Det skal siges, det der med de 4 foregående regnskabsår, det indfases hen over en 5-årig periode. Så det, I skal være opmærksom på, det er den aktuelle position, det er det, vi skal have efter første kolonnen. Og det skal vi have op, uanset om vi er undtaget med de 50 ansatte til at opstille måltal og politikker for øvrige ledelsesniveauer. I nummer 2-kolonnen, der kan man sige, der skal vi oplyse om, hvor er vi, eller hvad er det så for nogle måltal, vi har sat for bestyrelse og for direktion. Og samtidig skal vi også give 5-årstal for de pågældende tal. Så der kan man faktisk løbende følge, hvordan udvikler det sig, og hvordan har vi fastsat måltallene 5 år tilbage i tid. Men som nævnt, 5-årsreglen, den indfases hen over 5 år. Der skal også stadigvæk gives nogle oplysninger i forhold til opfyldelsen af måltallene, og for de øvrige ledelsesorganer, der skal vi fortælle lidt om den politik, som vi har lavet. Så det er sådan set det nye regelsæt, som vi skal huske allerede i 2023-regnskab. Og husk også, at oplysninger skal nu gives i ledelsesberetningen, det vil sige ikke på hjemmesiden. Noget andet, som så er undervejs, det er CSRD-direktivet, og det er nok noget, som de fleste har hørt om. Det er jo en masse nye
oplysninger vedrørende bæredygtighed, som store virksomheder og børsnoterede virksomheder skal til at give hen over tid. Vi har haft en præhøring, der foregik før sommerferien. Nu har vi en offentlig høring, og rent faktisk så kører den offentlige høring frem til 24. november. Vi forventer, at lovforslaget det så fremsættes i foråret 2024, og så vedtages det inden sommerferien. Det vil få virkning fra regnskabsåret, der påbegyndes 1. januar 24 eller senere for de børsnoterede store koncerner. Så man kan sige, selvom vi vedtager det her nye lovforslag hen i starten af 24, så har det altså stadigvæk virkning for regnskabsåret, der påbegyndes 1. januar 24 eller senere. Det er et direktivkrav, så derfor er vi nødt til at implementere det på den måde. Fra 2025 så får vi de øvrige store virksomheder med, det vil sige klasse C, og nogle af dem i klasse D, som ikke var med i det første år. Så man kan sige, at i 2025, det er faktisk også der, hvor fondene kommer ind. Fordi der kan man sige, at vi har faktisk sagt, at fra 2025, så kommer fondene med. Selvom fondene faktisk slet ikke er omfattet af direktivet. Men det har man altså fra dansk side indtil videre i høringsudkastet valgt at sige, at de skal altså omfattes af de her ret omfattende regler allerede fra 2025, selvom Danmark ikke er forpligtet til at implementere det over for de pågældende fonde. Så der er altså ikke nogen, minimumsimplementering, når vi taler det her direktiv. Hvis det nu er sådan, så de her regler bliver vedtaget i den form, de har, så kan vi sige, at hvis vi har en fond, der udarbejder koncernregnskab, så skal de også lave en konsolideret CSRD-redegørelse, som er en del af det her koncernregnskab. Og det betyder, at det skal ind i ledelsesberetningen i et særskilt afsnit derinde. Til gengæld så slipper de for at lave en CSRD-redegørelse for fonden selv. Fonde, der ikke udarbejder koncernregnskab, men putter det ned i det her tilfælde i holding, det kan man jo efter paragraf 111 vedrørende koncernregnskabsreglerne, så ser det faktisk ud til, at man måske stadigvæk skal lave en konsolideret CSRD-redegørelse oppe i fonden, selvom vi ikke laver et koncernregnskab, fordi man har afkoblet koncernregnskabsreglerne fra de konsoliderede CSRD-redegørelsesregler. Det står direkte i paragraf 112, at man har lavet den afkobling. Og i lovforslaget er der altså ikke gjort vildt meget ud af at prøve at forholde sig til, hvordan fondene skal forstå det her regelsæt. Så lige nu ser det altså lidt mærkeligt ud på det her område. De underliggende datterselskaber, de kan henvise opad. Rapporteringen skal ske i ledelsesberetning i et afsnit. Det står der i direktivet. Men i lovbemærkningerne, der skriver man fortsat lidt om muligheden for integreret rapportering. Men man kan ikke længere lægge det ud på hjemmesiden, så det skal altså med ind. Men selvom der så er et afsnit i direktivet, så har man altså måske alligevel åbnet lidt op for det her integreret rapportering. Hvad det så end skal forstås som, det ved vi ikke præcis på nuværende tidspunkt. I forhold til fondene, så har man heldigvis sagt nu, at i forhold til fondens uddelinger, så er der lagt op til, at de holdes uden for CSRD-redegørelsen. Og det er jo sådan set fint, fordi ellers så skulle man jo ud og kigge på, hvad uddelte vi til, og hvordan forholder vi os som fond i forhold til uddelingerne. Og det vil være et ret stort arbejde. Man kan stadigvæk gøre det, hvis man vil. Det er bare ikke nogen forpligtelse. Det står i lovbemærkningerne, så det er ikke noget, der er skrevet ind i selve lovteksten. Hvis man har erhvervsaktivitet inde i fonden, så ser det ud til, at den selvfølgelig omfattes af rapporteringen. Og hvis det er sådan, så den erhvervsdrivende fond vedtægtsmæssigt er bundet til kapitalandele i en underliggende dattervirksomhed, så vil vi også tro, at man på et tidspunkt jo skal til at fortælle om, hvordan agerer man som investor i et datterselskab. Fordi eftersom det er et datterselskab, så tror vi nok, at så kommer reglerne også til at gælde i fondens rolle som investor. Men der er ikke lavet nogen regler om det. Og det er i det hele taget noget af det, vi nok egentlig også mangler lidt af. Det er ret betydelige standarder, vi taler om. Jeg har et billede derude på venstre side, der er cirka 300 sider, og oveni det kommer selve CSRD-direktivet. Og det vil sige, den lovtekst, vi nu har fået ind, en meget, meget, meget lang bestemmelse i årsregnskabsloven. Jeg har aldrig set så lang en bestemmelse før, hvor man simpelthen har nærmest implementeret hele direktivet i en bestemmelse. Så det er ganske omfattende. Det nuværende lovforslag, det er jo i offentlig høring, og det betyder, at der er kommenteringsfrist frem til 24. november.
Det er ikke krævet fra EU, at fondene skal være omfattet, som jeg også nævnte. Så det, jeg vil anbefale, det er, at man måske fra fonds side overvejer, om man skal prøve at give lidt input i høringsprocessen. Vi har forsøgt at give lidt input, men indtil videre, så har det altså ikke rigtig givet anledning til nogle lempelser for fondene. Fordi man kan jo diskutere om det forhold, at vi ikke er forpligtet til at implementere de her regler, jamen skal man så ikke tage og vente lidt med det? Fordi det ser ud til, i hvert fald det der omkring konsolideret redegørelse, det er måske ikke helt overvejet endnu. Fondens rolle som investor, hvad betyder det i forhold til de nye regler? Man har måske ikke været helt omkring alle spørgsmål. Så vi kunne måske vente, når vi i øvrigt ikke er forpligtet fra dansk side til at implementere det. Så man kunne vente måske 5 år. Vi kunne i hvert fald godt ønske os måske lidt mere vejledning også, sådan så det kommer ganske hurtigt, så vi ved, hvad vi skal forholde os til. Bør man i lovteksten skrive nogle direkte undtagelser ind, eller forståelser af, hvordan fondene de skal forstå det her, for eksempel i forhold til paragraf 111, som slet ikke er adresseret i lovforslaget på nuværende tidspunkt. Altså det der med, hvor fondene kan henvise nedad, så koncernregnskabet laves på et underliggende niveau. Det er der slet ikke taget stilling til. Og så er spørgsmålet selvfølgelig også om de yderligere byrder for fondene som mål med fordelene. Men det er altså noget, jeg synes, fondene de bør komme på banen, hvis de har en holdning til det. Bemærk, at uanset at man måske fik en fritagelse eller en udskydelse, så kan man jo som fond altid vælge at implementere det, hvis man har lyst til det. Men spørgsmålet går mere på, skal vi forpligte alle de store fondskoncerner til at gå ind i det her på én gang, sammen med alle de andre selskaber. Så har vi lidt land for land rapportering, og det her går på, det er noget rapportering, en særskilt rapport faktisk, som ikke er årsregnskabet, selvom det er bygget ind i årsregnskabsloven. Men det er en særskilt rapport, der skal laves i forhold til virksomheders og koncerners betaling af skat land for land. Så hvis man har en koncern, der overstiger en omsætning på 5,6 milliarder kroner i 2 på hinanden følgende år, så er man inde i det her regelsæt. Og så skal man give oplysninger om betalte skatter land for land inden for EU, og land for land vedrørende de sortlistede skattejurisdiktioner, og så samlet for de øvrige lande. Udover de betalbare skatter, så er der en række andre krav med antal ansatte og omsætning og overskud og reserver på egenkapitalen osv., der skal gives i den her forbindelse. Det er oplysninger, som faktisk allerede i dag indberettes til skattemyndighederne, og derfor så kan man give de pågældende oplysninger på baggrund af skatteoplysningerne, men vær opmærksom på, at det er jo ikke bare lige en copy and paste, fordi hvis man lægger det her ind, så vil de fleste føle anledning til, at man lige skal kommentere på, hvordan tingene udvikler sig. Måske også fortælle lidt om ens skattepolitik, men jeg er sikker på, at oplysninger de forstås i den rigtige kontekst. Så derfor, der er en del administrative byrder med at få den her rapport op at stå. Den skal afleveres inden for 12 måneder efter regnskabsårets udløb, så den følger ikke frekvensen med selve årsregnskabet. Så vi har altså et helt år til at færdiggøre den. I forhold til fondene, så kan man sige, at hvis den erhvervsdrivende fond laver koncernregnskab, så bedømmes størrelsen i forhold til koncernen som helhed. Så hvis vi overstiger de her størrelsesgrænser, så er det fonden, der skal lave den her rapport. Hvis den erhvervsdrivende fond ikke aflægger koncernregnskab, så ser det ud til, som loven er, at så slipper fonden fuldstændig for at lave land for land rapportering. Man skal også tænke på, at det her krav i øvrigt kun gælder, hvis koncernen har aktivitet uden for Danmark. Så har jeg en lille, bare sådan lidt reminder, fordi her den 17. december 2023, der skal virksomheder med en størrelse med antal ansatte på mellem 50 og 249, de skal have en whistleblower-ordning. Og det betyder, at man skal huske at få de her ordninger sat i værk. Man kan etablere en whistleblower-ordning selv, eller man kan gå ind i sin koncernordning. Det er der lagt op til efter de danske regler, at man kan vælge at gå ind i en koncernordning, hvis man vil det. Sådan så man sikrer, at der er en whistleblower-ordning senest på det her tidspunkt. Grunden til, at vi har taget det med, det er jo fordi, den træder i kraft nu her, og det er ved at være nogle år siden, den blev vedtaget, og derfor kunne det jo være, at den er gået lidt i glemmeboksen for nogen. Så har vi et spørgsmål, som har været op og vende for aktieselskaber, eller kapitalselskaber i det hele taget. Og det er spørgsmålet omkring skadesløsholdelse af ledelsen
i selskaber. Og det, der har været spørgsmålet her, det er, at man i nogle selskaber, hvor man har bestyrelse og direktion, der har man typisk tegnet bestyrelses- og direktionsforsikringer, men nogle selskaber har så meget aktivitet, måske i udlandet, eller er så store, så de her forsikringer ikke nødvendigvis dækker det krav, som de pågældende ledelsesmedlemmer kunne risikere at blive mødt med. Så derfor har selskaberne gennem tiden sagt, hvis det er sådan, så forsikringen ikke dækker, så skal vi nok gå ind og dække det, som I bliver sagsøgt for. Fordi I skal selvfølgelig ikke have nogen kæmpe økonomisk risiko ved at sidde i ledelsen i vores selskab. Fordi hvis man har det, så er det ikke sikkert, at vi kan tiltrække de pågældende ledelsesmedlemmer. Så derfor har selskaberne gennem tiden været inde og afgive de her skadesløsholdelser over for bestyrelse og direktion. Nu har Erhvervsstyrelsen været ude med en udtalelse, det er faktisk en afgørelse på en bestemt forespørgsel, og vi har så modtaget den pågældende i en anonymiseret udgave, det er der også mange andre, der har. Og de har faktisk været inde og tage stilling til, kan selskabet afgive de her skadesløsordninger. Og i den forbindelse, så har de i hvert fald fået bekræftet, at vi kan lave forsikringer. Det er ikke noget problem. Det kan man uden videre gøre. Man kan også lave en skadesløsholdelse. Men for så vidt angår skadesløsholdelsen for bestyrelsen, så er bestyrelsen inhabil til at træffe den beslutning, fordi det er jo dem selv, de til gode ser ved den beslutning. Og derfor har Erhvervsstyrelsen rigtig nok sagt, det her er vi nødt til at forelægge for generalforsamlingen. Så det, de egentlig fortolker inden for lovens rammer, det er ikke en lovændring, det er sådan, som de egentlig, man kan sige, loven hele tiden har været, så skal man forelægge det her spørgsmål for selskabets generalforsamling. Og det, der også er vigtigt at vide her, det er, at hvis man etablerer en sådan ordning, den skal være hegnet ind, så den skal stadigvæk være i selskabets interesse. Og bemærk også i øvrigt, at den her skadesløsholdelse, den anser styrelsen ikke for at kunne gælde i forhold til handlinger vedrørende grov uagtsomhed. Og dermed adskiller den sig fra de almindelige DRO-forsikringer, hvor man siger, jamen der kan man tegne forsikringer, der dækker både simpel og grov uagtsomhed. Og grunden til, at man gør det, det er naturligvis, fordi det kan være utrolig svært at afgøre med en bestemt handling, om det virkelig er grov eller simpel uagtsomhed. Så for at dække ledelsesmedlemmerne ordentligt ind, så bør man egentlig lave DRO-forsikringer med grov uagtsomhed også, for ligesom at afdække det. Forsæt kan man jo aldrig nogensinde afdække. Men desværre så kan man jo altså heller ikke med de her skadesløsholdninger gå ind og afdække grov uagtsomhed efter Erhvervsstyrelsens holdning. Hvad så med fonde? Ja, der tror jeg vil sige, man skal jo ind og afgøre, er det her overhovedet relevant i en fond? Og fonden har jo ofte en tilbagetrukken rolle i forhold til et underliggende driftsselskab. Så hvor stor er risikoen ved at sidde i bestyrelsen deroppe? Og man kan sige, hvis man har lidt aktivitet i fonden, jamen er det så betydeligt, så en DRO-forsikring ikke vil kunne klare det. Så derfor tror jeg, at det vil ofte ikke være relevant i fonde. Men hvis man nu skulle komme frem til, at det er relevant, så vil det være vores vurdering, at så skal det forelægges fondsmyndigheden, fordi bestyrelsen er jo på samme måde her inhabil, på samme måde som man er i en selskabsbestyrelse. Så derfor er det vigtigt i hvert fald at få forespurgt Erhvervsstyrelsen. Og hvis man ikke får det gjort, så er der altså en ret stor sikkerhed for, at den her skadesløsholdelse ikke vil være bindende for fonden. Men det er selvfølgelig Erhvervsstyrelsens afgørelse, det er deres udtalelse, det er dem, der er nået frem til, at det her spørgsmål skal træffes af generalforsamlingen. Vi har ikke nogen domstolsafgørelse på det, men jeg synes, det virker ganske fornuftigt, at det selvfølgelig skal forbi en generalforsamling, og bestemt også forbi fondsmyndighederne i den her situation. Så der vil jeg bare anbefale, hvis man står i den her situation, så få det forelagt for fondsmyndighederne, men overvej, om det er relevant, i stedet for bare automatisk at gå ind i det her. Så har jeg også lidt med bogføringsloven, og det er fordi, den er jo faktisk trådt i kraft her. De første ting trådte sådan for alvor i kraft 1. januar 2023, og der kommer mere nu her hen over den næste tid. Det helt store i den nye bogføringslov, det er, at man skal til at bogføre digitalt. Og det gælder altså også for erhvervsdrivende fonde, og for så vidt angår ikke erhvervsdrivende fonde, gælder det også, hvis de har erhvervsaktivitet af et vist omfang. Det kan de jo godt have, selvom de er uden for lov om erhvervsdrivende fonde, hvis de har begrænset erhvervsaktivitet. Men hvis de når op over nogle bestemte grænser, så ryger de altså ind i bogføringslovens regler om digital bogføring. Det er sådan, så det, der er lagt op til nu, det er, at hvis man vælger det, der hedder et standardsystem, som er godkendt inde i Erhvervsstyrelsen, et digitalt standardsystem, så skal man formentlig følge de nye regler for regnskabsår, der påbegyndes 1. juli 24 eller senere.
Hvis det er sådan, så vi siger, vi kan ikke nøjes med et standardsystem, vi vil lave vores eget og selv stå på mål for det hele, så har vi frem til regnskabsåret, der påbegyndes 1. januar 25 eller senere. Men I kan jo godt regne ud, når den første det er regnskabsåret, der påbegyndes 1. juli eller senere, så er det faktisk ofte sammenfaldende, fordi mange har kalenderårs regnskabsår. Så vi er henne omkring 1. januar 25, når vi skal i gang med det her digitale bogføring. Og det er altså ret vigtigt at være opmærksom på det. Det her i krafttræden, det er kun det, der er lagt op til i de udkast til nye bekendtgørelser. Der er kommet 3 bekendtgørelser, men der er altså 3 bekendtgørelser mere undervejs, så det er et forfærdeligt virvar bekendtgørelser. Noget af det, der allerede er trådt i kraft, det er reglerne om beskrivelse af bogføringen. Der vil jeg simpelthen bare anbefale, at I går ind og henter Erhvervsstyrelsens skabelon til, hvordan man kan beskrive sin bogføring. Hvis I overholder den, og det er simpelthen sådan et skema, et Word-skema, hvis I overholder den og får det fyldt ud, så er I sådan set på sikker grund der. Det er ikke nær så detaljeret krav, som der var efter den gamle bogføringslov, så det er jo sådan set fint. Det, som man står med som fond, det er, skal vi have et standardsystem eller et eget system? Man kan vælge et af styrelsen registreret system, altså et standardsystem, hvis man vil det. Vi forventer, at per 1. januar, så kommer der en lang liste ud over alle de standardsystemer, som Erhvervsstyrelsen har godkendt. Og så kan man simpelthen vælge det, og så ved man, at så overholdes alle tingene omkring digitale bogføringssystemer. Man skal selvfølgelig stadigvæk selv huske at bogføre og lægge bilag ind og sådan noget, men alle de tekniske ting, de er på plads omkring IT-sikkerhed og andet. Så det er i hvert fald en forholdsvis sikker vej at gå. Man kan også vælge at sige, jamen ved du hvad, vi har nogle gamle systemer, vi bygger selv videre på dem og laver noget rundt omkring dem, så vi selv overholder kravene. Jamen det er også en mulighed. Så overvej, om I skal gøre det ene eller det andet. Man kan sige, i og med, at der kommer nye regler, det kan jo altså være en chance til at få skiftet et gammelt standardsystem. Men man kan også sige, hvis vi har et uddelingssystem, der ligger ved siden af, og det spiller meget tæt sammen med bogføringssystemet, jamen skal vi så egentlig gå ud i reglerne om egne systemer, altså specialudviklede systemer. Og der vil jeg bare sige, det er ikke fordi reglerne er uoverstigelige, hvis vi selv skal til at overholde dem. Så prøv at tage en snak med jeres rådgiver. I må gerne kontakte os med det. Jeg har selv været med til at lave den nye bogføringslov, så jeg er ganske godt inde i den. Hvis det er sådan, så I benytter en administrator, så slipper man ikke for det her digitale bogføringssystem, fordi så skal administratoren overholde de her regler. Administratoren er dog ikke den, der er forpligtet til at overholde alle reglerne. Det er stadigvæk fondens ultimative ansvar, at det her det kører, så man må lave en ordentlig aftale med administrator om, at det skal køre ordentligt. Og samtidig, hvis Erhvervsstyrelsen skal til at have oplysninger fra den bogføringspligtige, så skal det altså også gå gennem fonden og ikke gennem administrator. Så har jeg lige nogle få krav, som I skal være opmærksom på i relation til det digitale bogføringssystem. Der er nemlig krav om, at de her systemer skal indeholde automatisk fremsendelse og modtagelse af e-fakturer, altså nogle moduler, der kan håndtere det. Der er lidt andre krav. Mulighed for at kontere efter en offentlig standardkontoplan. Det er ikke sådan, at man er forpligtet til at bruge den, men systemet skal rumme muligheden for, at man kan bruge den. Der er også noget omkring XBRL-indberetning, som skal ligge i de her standardsystemer. Vi behøver ikke bruge dem, men vi skal altså have de her moduler inde i standardsystemet. Så hvis vi vælger det, så er alt det her jo automatisk på plads, så det her det er sådan set udbyderens ansvar at sikre, at det er på plads. Vedrørende bilagene, så skal det være sådan, så de i hvert fald kan rumme bilag vedrørende køb og salg, og heldigvis er der også lagt op til, at den bogføringspligtige kun skal opbevare bilag vedrørende køb og salg i det digitale bogføringssystem. Selvfølgelig skal alle andre bilag også opbevares, de behøves bare ikke ligge inde i det digitale bogføringssystem, så det kan man have ved siden af i et andet system, hvis man vil det. Det digitale system, standardsystem, skal også have automatisk sikkerhedskopieringsfunktion inde, med høj IT-sikkerhed, og det skal ligge inden for EU, EØS osv. Det er detaljer. Hvis man nu vælger at sige, at vi vil over i et eget system, så har jeg prøvet at liste nogle forskelle op i forhold til reglerne om standardsystemer. Og jeg skal nok lade være med at gå de her igen. Dem kan I bruge efterfølgende. Det er ikke fordi, der er de store forskelle, men der er dog nogle forskelle rundt omkring. Og det er faktisk sådan, så de egne systemer, de skal samlet set efterleve lidt færre krav end standardsystemerne. Så man kan altså måske, hvis man synes, man vil lave et smutvej på det, så vælge at bruge egne systemer. Men så
kan man sige, så har man ikke sikkerhed for, at alle de her regler, de iagttages, så skal man selv stå med det hele. Så det vil jeg bare sige, det er vigtigt at få taget en beslutning på et tidspunkt. Jeg ved godt, det første er i 25, men hvis man skal have lavet nogle overvejelser om, hvordan det skal hænge sammen med uddelingssystemer osv., så kan man med fordel se at komme i gang med det. Jeg har taget et par udvalgte problemstillinger med vedrørende fonde, og et af de spørgsmål, som vi får masser af, det er sådan set, hvordan adskiller man uddelinger fra omkostninger og fra investeringer? Ja, vi kan sige en uddeling. Det er, hvor vi afgiver en bindende beslutning over for en uddelingsmodtager, uden at vi modtager nogen form for modydelse. Det kan være, hvis vi giver tilsagn om et kontantbeløb, der får vi jo ingenting for det. Vi giver det væk, og så er det en forsker eller en anden, der modtager det. Så det er sådan, hvor vi siger, der laver vi egentlig en uddeling. Det kan være en direkte uddeling. Det kan også være indirekte, hvor vi siger, jamen, hvis vi giver noget til nedsat pris, udlejning til nedsat pris, så er det også, hvor vi i princippet giver en gave uden modydelse. Det er bare ikke hele beløbet, fordi man skal selv betale lidt, så der er en indirekte uddeling. Så har vi også det, der hedder interne uddelinger, og det er typisk dispositioner inde i fonden, hvor man opfylder formålet. Det vil som hovedregel ikke være en fondsretlig uddeling, fordi der kommer jo ikke umiddelbart noget til gode til en person eller en gruppe i omverdenen. Det er jo bare noget, man gør for at vedligeholde nogle aktiver, som man i øvrigt selv råder over. Så det er sådan set de forskellige typer, vi lige har her. Hvis vi tager et par eksempler. En fond ansætter en forsker til at forske i sygdomsbekæmpende midler. Der sker ingen løbende offentliggørelse af resultater, når kriterierne for årsregnskabsloven for aktivering er ikke opfyldt. Men det betyder sådan set, at vi laver bare noget inde i virksomheden, og vi siger, jamen, er det et udviklingsprojekt eller ej? Nej, det er det ikke. Ergo er det omkostninger. Vi får leveret en serviceydelse ind i vores fond. Det kommer ingen i omverdenen til gode. Det er en omkostning. Hvis vi så efter et år siger, nu offentliggør vi det faktisk, jamen så på det tidspunkt, så har vi jo en uddeling. Fordi så kommer et eller andet arbejde omverdenen til gode. Så der har vi så en uddeling af det, som vi egentlig oprindeligt havde omkostningsført. Vi kan også have en fond, der beslutter, at den vil igangsætte et forskningsprojekt og uddeler et beløb til en uafhængig forsker. Men det er jo en uddeling. Vi giver noget væk. Vi afstår fra noget som helst andet. Selvfølgelig er det en uddeling. Så kan vi også have en situation, hvor fonden siger, nu vil vi gerne understøtte en dattervirksomhed. Vi synes, de skal have lov at have finansieret en maskine, som de køber dernede. Det er en del af vores erhvervsformål. Det er altså en investering op i fonden. Det er ingen uddeling. Og der vil jeg gerne sige, sådan som alt overvejende hovedregel, det er meget, meget vanskeligt at forestille sig, at et tilskud ned til et driftsselskab skulle være en uddeling. Med mindre det for eksempel er tilskud eller uddeling til driftsselskabets medarbejdere, som man kan have en forpligtelse til at betale til. Men hvis det er noget, der kommer datterselskabet til gode, så er det altså ikke en uddeling. En fond uddeler til datterselskabets medarbejdere, som jeg lige nævnte, som led i uddelingspolitikken, det er en uddeling. Så har vi også et andet spørgsmål, og det er lidt omkring balancering af uddelinger. Det har vi haft med tidligere, og grunden til, at vi har taget det med, det er fordi både Civilstyrelsen og Erhvervsstyrelsen er gået ind i sager, hvor de har kunne konstatere, at nogle af de formål, der har været oplistet i vedtægterne, de ikke rigtig har modtaget nogen uddelinger. Og der er systemet sådan set, at vi nu skal til at sikre os, at man sørger for at uddele til de forskellige fondsformål, man har. Og der vil jeg gerne sige, at der ser vi indimellem nogle vedtægter, hvor det kan være vanskeligt at få øje på uddelingsformål. Så der skal man måske bruge lidt tid på at finde ud af, hvad er uddelingsformål egentlig? Det er typisk de lidt mindre erhvervsdrivende fonde. Vi starter egentlig med at se, hvad står der i vedtægterne. Og der kan det jo være, at fondens uddelingsformål faktisk er prioriteret, hvor man siger, at man skal give 60% til det og 40% til noget andet. Jamen fint, så er det jo sådan set bare det, der er vedtaget. Hvis vedtægten nu siger, at det er bestyrelsens bedste skøn, så efter den praksis, der nu er ved domstolene, så er der ikke tale om en prioritering af formålet, ergo skal de sådan set balanceres i forhold til hinanden. Og netop det der med balancering, der har vi prøvet at sige, men hvad gør man der? Hvis vi har, det er det der skema, som I kan se, hvis vi prøver at sige, jamen, hvor starter vi henne, når vi skal lave den her balancering? Jeg er med på, vi kan ikke altid sige, at alle skal have det samme. Men hvis det er sådan, så vi starter med at sige, nu har vi nogle formål, jamen så må vi jo starte på noget, der minder om det samme. Men hvis så et af formålene siger,
godt, jamen her kan vi simpelthen ikke bruge flere penge. Et gravsted er det eksempel, der har været fremhævet flest gange. Hvis man har en forpligtelse til at vedligeholde det, så er der jo nok grænser for, hvor mange millioner man kan bruge på det, og derfor vil der naturligt være en begrænsning på det. Og det kan også være, at der er nogle formål, som på nuværende tidspunkt ikke rigtig er aktuelle, jamen så kan vi jo heller ikke give til dem. Men hvis vi siger, at vi har nogle formål og nogle delformål, så er det vores vurdering, at man kigger på hovedformålene, og så skal man lave en rimelig afbalancering mellem dem. Og starting point kan være så cirka en tredjedel, men med de begrænsninger, som jeg lige nævnte før. Sørg for at dokumentere, hvordan man kigger på det her, fordi man skal sørge for at afbalancere det her hen over en årrække, og ingen har taget stilling til, hvad en årrække er. Og når vi skal finde ud af, jamen er vi on track, eller er vi ikke, så kan vi da vælge at gå tilbage i tid. Vi kan måske også vælge at tage de sidste par år, og så begynde at kigge fremad og sige, hvordan opnår vi en balancering. Det er bare vigtigt at tage stilling til det. Det er et bestyrelsesansvar, og jeg vil tro også, at revisorerne efterhånden begynder at spørge til det. Så sørg for at have et eller andet klar omkring det med afbalanceringen. Til allersidst vil jeg lige sige, at vi har lavet en ny pjece, og det er fordi, vi ved, at mange bestyrelsesmedlemmer ikke, mærkværdigt nok, ikke sidder og læser hele fondshåndbogen. Den er også ved at være lang, vil jeg sige. Så nu har vi gjort det, vi simpelthen har samlet en masse gode budskaber op, som vi i øvrigt har skrevet mere om i fondshåndbogen. Men så kan man vælge at gå ind i den her pjece, og så få en række gode råd med PwC-anbefalinger til hver af de her råd. Så prøv at gå ind og kigge på den. Det er altså gode råd, som vi har samlet op gennem praksis og gennem udtalelser fra styrelsen. Det fokus, der er fra fondsmyndighederne også. Så hvis I kan alle de her 10 anbefalinger og kan sætte hak ved dem, så synes jeg så er I hvert fald godt stillet. Så den er I velkommen til at downloade. Ved siden af selvfølgelig fondshåndbogen. Med de ord, så vil jeg give ordet videre til Anne-Katrine. Tak, Henrik. Ja, og jeg skal underholde lidt om skattemæssige forhold i dag. Og jeg har sådan primært 2 emner på agendaen. Det ene, det er det her såkaldte Pillar 2 forslag, og det andet, det er lidt aktuelle afgørelser. Så hvis vi lige starter med Pillar 2. Pillar 2 er jo et OECD-initiativ på tværs af ca. 140 lande, og det skal implementeres her i Danmark med det, der hedder minimumsbeskatningsloven. Og det, som Pillar 2 egentlig går ud på, det er, at man gerne vil sikre, at der er en minimumsbeskatning på 15% land for land. Reglerne her, de gælder fortrinsvis i det ultimative moderselskabs hjemland. Man kigger nemlig på koncernen, når man opgør, om man er omfattet af det her. Og det betyder, at der vil være en del fonde, der ikke er omfattet, fordi at man ligger inden for de samme størrelsesgrænser, som vi kender fra blandt andet country-by-country-rapportering, som er 750 millioner euro i nettoomsætning. Eller de her cirka 5,6 milliarder danske kroner. Det man dog skal være opmærksom på, det er, at hvis man ligger over den størrelsesgrænse, så skal man opgøre inden for koncernen, det her land for land, i forhold til, om man betaler de her 15% effektiv skat. Og der er en undtagelse for fonde, som jeg lige vil komme tilbage til lige om lidt. Men man kan sige, at risikoen er, hvis ikke den fungerer for ens konkrete fond, for det bliver relativt individuelt, hvorvidt den fungerer eller ej, jamen så er risikoen reelt set, at man kan risikere at blive beskattet af med 15% af de almennyttige uddelinger. Det, der er hele tanken bag regelkomplekset her, det er, at man gerne vil adfærdspåvirke de lavskattelande, der ligger rundt omkring i verden, hvor man ikke har 15%. Så hele tanken bag det her, det er sådan set, at de skal hæve deres lokale skatteprocenter, sådan at man ikke skal betale den her top-up-skat. Men hvis man er en dansk koncern, og man har et land, hvor man ligger under 15%, så skal top-up-skatten betales i Danmark. Og det vil sige, at i princippet kan det også være, at den skal betales helt op på fonden, hvis fonden er den ultimative ejer. Hvis man kigger på de 15%, jamen så er der mange, der siger, jamen det er jo ikke noget problem, fordi vi har en effektiv skatteprocent i vores koncernregnskab, der ligger på et eller andet langt over 15%. Ingen problemer. Det kan man desværre ikke helt sige, fordi det er ikke så simpelt som det. Denne her 15% skat, den skal opgøres efter et helt nyt regelsæt, et såkaldt tredje regnskab,
Så det er ikke det regnskabsmæssige tal, det er det, man tager udgangspunkt i, men det er ikke det regnskabsmæssige resultat, man ender med, og det er heller ikke det skattemæssige resultat. Så på den måde, så er det ingen garanti, at man sædvanligvis ligger over 15%. Det er en meget stor øvelse compliance-mæssigt at komme på plads med det her. Og hvis vi sådan lige ganske kort kigger på danske implementering, det her er, som jeg sagde før, det er et OECD-initiativ. Det er så vedtaget i et EU-direktiv. Det EU-direktiv det er vedtaget blandt medlemsstaterne, og det skal implementeres i dansk ret inden udgangen af indeværende år, for det skal have virkning per 1. januar 2024. Vi fik det første udkast til lovforslag i høring lige før sommerferien, og der kom det rigtige lovforslag her 4. oktober. Og det, der står i det rigtige lovforslag, som er af relevans for fondene her, det er, at der findes det, der hedder non-profit organisationer. Og hvis man er en sådan non-profit organisation, jamen, så kan man undtage sig reglerne. Og det kan man jo godt tænke, at det må være nemt for de danske fonde at være non-profit organisationer. Det ligger næsten i ordet, at fondene er jo non-profit. Men ifølge regelsættet her skal man opfylde en række betingelser for at blive anset for at være non-profit. Og det er ikke alle fonde, der kan opfylde de betingelser. Så nogle af de betingelser, der gælder, det er, at man skal være stiftet og drives udelukkende til opfyldelse af religiøse, velgørende formål med videre. Det er lidt ala den almennyttige definition, vi kender i forvejen i dansk fondsbeskatning. Så den er sådan relativt velkendt, men alligevel så ligger der noget i den her definition om, jamen, hvad betyder udelukkende, og hvad nu hvis man uddeler til det, vi normalt kalder vedtægtsmæssige formål, hvad konsekvens kan det så have? Og det kan faktisk have den konsekvens, at man faktisk diskvalificeres for den her undtagelse. Så er der en betingelse om, at indkomsten skal være praktisk taget skattefritaget. Her er Skatteministeriet kommet os rigtig meget i møde og har faktisk skrevet i forarbejderne, at hvis man er underlagt dansk fondsbeskatning og dermed selvangiver en nulindkomst, jamen så er man praktisk taget fritaget fra selskabsbeskatning eller fondsbeskatning. Og man kan også godt have situationer, hvor man over en kortere årrække kan have betalbar skat, men hvor man stadigvæk anses for at opfylde betingelsen. Så er der noget omkring, at man ikke må udbetale til fysiske personer, med mindre at det er en del af den velgørende aktivitet. Og man må ikke ved likvidation osv. må fondens midler ikke tilfalde noget, der ikke er almen velgørende eller til staten. Endelig så er der en ret skrap betingelse omkring erhvervsmæssig virksomhed. Nu sagde Henrik lige før, at de fleste fonde jo fører den erhvervsmæssige aktivitet ned i et underliggende selskab. Men hvis man har erhvervsmæssig aktivitet oppe i fonden, så skal man også være opmærksom på, at det også kan være diskvalificerende. Man har en meget snæver definition af den erhvervsmæssige aktivitet, man må føre i fonden. Og har sådan et eksempel med, hvis man sælger nogle t-shirts, som reklamerer for ens formål, så er det i orden. Men hvis man har anden type aktivitet, jamen så kan det være diskvalificerende, selvom at den indtægt og den resultat, man indtjener ved det, rent faktisk går til ens almennyttige aktivitet, så kan det ikke accepteres. Endelig er der, som også er relevant for langt de fleste fonde, det her med omkring formueforvaltning, hvor man heldigvis gerne må have passive investeringer og også gerne have sædvanlig bestyrelsesarbejde i underliggende datterselskaber. Men der er altså noget, man lige skal tænke over i forhold til opfyldelsen af de her betingelser. Det, der lige er vigtigt at sige også, inden jeg vil forlade piller 2, det er, at der er fonde, der allerede er omfattet af størrelsesgraderne, altså de her 750 millioner euro. Og så er der nogen, der ikke er omfattet endnu, men som godt kan se, at man er på vej derop. Hvis man ikke er omfattet endnu, så hedder reglen, hvis 2 ud af 4 regnskabsår, at man overskrider grænsen, så bliver man omfattet af regelsættet. Men når man bliver omfattet af regelsættet, så bliver man 100% omfattet med det samme. Og det vil sige, at hvis man er på vej derop af, så vil det altså være god stil og god praksis for at hjælpe sig selv, at man i god tid begynder at undersøge, hvad de her regler giver anledning til, fordi at det er så massivt, det vi har med at gøre. Godt. Så har jeg lidt omkring aktuelle afgørelser. Og jeg har 2 afgørelser vedrørende nedsættelse af grundkapitalen. Fordi nedsættelse af grundkapitalen er jo noget, som kan være nødvendigt nogle gange, og andre gange så går det fint med den grundkapital, man har.
Og det er jo også et forhold, man skal være opmærksom på, både regnskabsmæssigt i forhold til kapitalen, hvornår skal man nedsætte, og selvfølgelig også i forhold til en dialog med myndighederne, om man må få lov til at nedsætte grundkapitalen. Det her, det er et svar fra Skatterådet her fra 2022, hvor man spurgte, om en fond kunne få lov til at nedsætte grundkapitalen med henblik på at anvende beløbet til uddelinger osv. Og det, der var spørgsmålet, det var, jamen vil den her nedsættelse rent faktisk medføre beskatning? Udgangspunktet og hovedreglen er, at når man har modtaget kapital til grundkapitalen, så er fonden skattefri ved modtagelsen. Og derfor så er det jo også Skattestyrelsens holdning, at hvis man så modtager midlerne til fri kapital til brug for uddeling, jamen så udløser det beskatning. I det her tilfælde, der ønskede man at nedsætte kapitalen, fordi at den oprindelige værdi af grundkapitalen var steget ved, at man havde ejet nogle aktier, der var steget i værdi, og dem havde man så solgt nogle af, og derved fået en avance, som så stadigvæk stod på grundkapitalen. Og det vil man så rigtig gerne bruge til at uddele, i stedet for at de bare skulle stå der mere passivt på grundkapitalen. Så vi prøvede lige at lave sådan en lille fin grafisk her. Man havde ikke tænkt sig at nedsætte grundkapitalen helt ned til den oprindelige værdi, men bare have noget af den her værdi, man havde realiseret. Det var der lidt frem og tilbage om, men i sidste ende, så blev afgørelsen her altså, at det var Skattestyrelsens opfattelse, at praksis her ikke kunne udstrækkes til, at den nedsættelse, der sker ved, at man har modtaget forrentning af beløb, eller her i det her tilfælde avance af beløb på grundkapitalen, jamen det gjorde ikke, at man var skattepligtig, da man så nedsatte grundkapitalen. Under forudsætning af, at grundkapitalen stadigvæk svarede mindst til det beløb, man havde modtaget uden beskatning i sin tid. Så i det her tilfælde, der fik man altså et positivt svar på spørgsmålet, og det er jo rigtig vigtigt, fordi det her er bestemt ikke det eneste sted, hvor man har haft en beholdning af bundne midler, som man kan se vækster i værdi, og man måske rent faktisk har brug for noget af den her værdi til at uddele til sit formål. Så har jeg et andet, og det er et bindende svar, som egentlig ikke er offentliggjort endnu. Det bliver det nok. Det plejer de jo at blive. Men som også er rigtig interessant, fordi her der havde vi i virkeligheden den modsatte situation. At her havde vi en grundkapital, og man ønskede igen at nedsætte grundkapitalen, og det var faktisk fordi, at man havde tabt penge. Her havde man sin aktivitet, den kørte, det var almennyttige formål osv., og det var fonden stiftet til at udføre, og så havde man nogle underliggende datterselskaber, og de her datterselskaber var indskudt som grundkapital, men det gik ikke så godt i datterselskaberne, så de havde tabt deres værdi. Og derfor så lod man to af de her datterselskaber opløse ved betalingserklæring, og så havde man jo de facto fuldt ud tabt værdien. Værdien af egenkapitalen var så også, eller grundkapitalen var så også reduceret med mere end 50% af den oprindelige værdi, og derfor var man også regnskabsmæssigt nødt til at nedsætte værdien. Så her blev der igen spurgt, jamen udløser det her skattemæssige konsekvenser? Og det, der egentlig var ret vigtigt her, det var, at nogle gange så snakker vi om, at det sker ikke noget ved, at man bliver beskattet af, at man ændrer grundkapital til fri kapital, hvis den regulering går til fradragsberettigede uddelinger. Fordi så har man et samtidigt fradrag med beskatningen. Det, der så var problemstillingen her, det var, at her var det jo tab på aktier, og tab på aktier er ikke fradragsberettiget. Og det vil sige, at man kunne heller ikke uddele sig ud af den her eventuelle skattepligt. Det, der blev argumenteret for i sagen her, det var, at det, der står i lovbestemmelsen, det er, at gaver til fonde skal kun medregnes ved opgørelsen af den skattepligtige indkomst, hvis gaven skal anvendes til uddeling, eller det i vedtægten er bestemt, at kapitalen i løbet af et nærmere fastsat tidsrum skal anvendes til uddeling. Og det var jo ikke tilfældet her. Så derfor så argumenterede man i sagen her om, at der ikke i fondsbeskatningsloven var hjemmel til at beskatte den her nedsættelse af grundkapitalen. Det viste sig så, at der faktisk lå en anden sag inde i Landsskatteretten samtidig. Den er så offentliggjort efterfølgende her i september 2023, hvor man havde et lidt tilsvarende faktum. Og med udgangspunkt i den sag, man henviste direkte i den faktiske sag til den her sag, men så sagde man, så anerkendte man, at der faktisk ikke var en hjemmel til at beskatte den her, når det var forudsat, at betingelserne, altså dengang gaven var givet,
der var det egentlig også tænkt, at den skulle gå til grundkapitalen, så er der, og hvis betingelserne ikke efterfølgende bortfaldt. Så det, at man ikke havde forudsat, at man ville foretage den her efterfølgende disposition, og det ikke var en omgåelse af skattelovgivning, gjorde, at der ikke var grundlag for at beskatte i den konkrete situation. Det, der så er ret vigtigt i den her sag, det er også, at man skriver i det bindende svar her, at man anser det her for en praksisændring, og det vil sige, at man er ved at lave det, der hedder et styresignal. Og et styresignal betyder, at at man faktisk kan få genoptagelse, hvis man har været beskattet af sådan en her nedsættelse af grundkapitalen inden for de sidste, siden den her afgørelse har været lavet. Så hvis der er nogen, der sidder derude med nedsættelse af grundkapital og har været beskattet, så er der altså mulighed for at lave en genoptagelse, når vi får styresignalet. Så skal man lige være opmærksom på det. Godt. Så vil jeg... den vil ikke køre frem. Jeg skal lige 2 frem. Der. Så vil jeg lige fortælle lidt om transparensreglen. Den er jo evigt interessant, fordi der kommer også nye ting på den. Og transparensreglen har jeg lige prøvet, bare lige så alle er med, at illustrere her på en lille tidslinje. Transparensreglen er jo der, hvor man fører indkomst fra det underliggende selskab op i fonden til beskatning i fonden mod uddelingsfradrag, så man reelt set flytter beskatningen op i fonden fra driftsselskabet. Og er jo baseret i sin tid på, at man skulle stilles lige, uanset om man havde aktiviteten op i fonden eller nede i et underliggende selskab. Hvis vi lige kigger på tidslinjen her, jamen så for indkomståret 23, som jo er overstået her lige om lidt, der kan man bruge transparensreglen. Jeg vil lige sige med tilbagevirkende kraft, altså når man laver sit regnskab og sin selvangivelse for 23, laver man i løbet af 24, så kan man få lov til at indarbejde transparensreglen med virkning skattemæssigt for indkomståret 23. Det gennemføres sædvanligvis ved, at man nede i det underliggende selskab laver en udbyttedisposition op til fonden, og den bliver vedtaget på den ordinære generalforsamling, som ligger på et eller andet tidspunkt i foråret 24. Skattestyrelsen har her inden for de seneste par år fortolket reglerne sådan, at man både skulle nå at sige, at man ville bruge sin transparensregel inden selvangivelsesfristen, og at man også skulle nå at udlodde udbyttet inden for selvangivelsesfristen, altså 30. juni 24 her for indkomståret 23. Det er vi så ikke helt enige i, fordi vi har faktisk fundet en afgørelse, og det som Skat også har sagt, det er, at man kan kun få lov til at ændre på transparensreglen, hvis det er fordi, man har fået en efterfølgende ændring i den skattepligtige indkomst nede i det underliggende selskab. Så kan man få lov til at rette det op ved at føre mere op i transparensreglen. Men vi har faktisk en sag fra 2022, hvor at man ikke havde brugt transparensreglen overhovedet i den oprindelige selvangivelse. Og der søgte man om at få en genoptagelse for 2 tidligere indkomstår, fordi man ville gerne overføre selv datterselskabets skattepligtige indkomst op til fonden ved at anvende transparensreglen. Så man havde sådan set, jeg ved ikke, hvad de faktiske omstændigheder omkring den var, men man havde glemt, eller jeg tænker ikke, det var bevidst, at man havde valgt ikke at bruge den, man havde i hvert fald ikke anvendt den. Og det var der så lidt frem og tilbage med Skat om. Og den er lidt overset, den her afgørelse, fordi den egentlig ikke handler om transparensreglen, men den handler om, hvorvidt man må lave efterfølgende hensættelser. Fordi det, der var udfordringen her, det var, at man havde egentlig lavet et udbytte op til fonden nede fra datterselskabet på 3,8 millioner, og man havde også tilsvarende uddelelser op i fonden af det her udbytte. Så de civilretlige dispositioner var sådan set på plads. Skat imødekom alene genoptagelsesanmodningen for den indkomst, der svarede til det, man havde overført. Så derfor fik man lov til at overføre for 3,8 millioner i transparensregel. Man fik ikke lov til, og det var det, man egentlig gerne ville, at lave yderligere hensættelser, sådan at man kunne komme helt op på ca. 5 millioner i udbytte og i transparensregel, så man fuldt ud fik udlignet datterselskabets indkomst. Og det gjorde man ikke, fordi man sagde, at der var ikke lavet hensættelser, og når der ikke var lavet hensættelser, kunne man ikke efterfølgende få lov til at lave hensættelser. Det er en anden praksis, Skat følger, hvis der er 0 hensættelse forud, så kan man ikke få lov til at lave en hensættelse. Så et andet godt råd, det er, at der skal altid stå minimum 1 krone i hensættelse, for så kan man få lov til at ændre på den.
Men sagen her ligger ligesom registreret under hensættelser, men handler faktisk også om, hvorvidt man kunne ændre en transparensregel efter selvangivelsestidspunktet for udløbet. Og det kunne man godt. Så det, der er budskabet i den her afgørelse, det er, at hvis de civilretlige dispositioner danner grundlag for det, så er der faktisk ikke i praksis en betingelse, der siger, at man skal gøre det inden selvangivelsesfristen for året. Og det leder så hen til en anden sag, som vi er bekendt med, som jeg også ganske kort lige vil berøre. Det er, at vi er bekendt med, at Skattestyrelsen er begyndt at praktisere, at transparensreglen for, at den gælder, så skal beløbene være ført op. Det er der sådan set ikke noget nyt i, fordi det har stået i mange år, at det skal være konkrete overførsler. Det, der er problemstillingen i denne her sag, og derfor jeg synes, den er vigtig at nævne her, det er, at man i den konkrete sag havde udloddet udbytte op, man havde selvangivet, man havde gjort alt, man havde også registreret udbyttet i sit regnskab osv. Det, som Skattestyrelsen stiller spørgsmålstegn ved, det er, at de siger, at beløbet var ikke konkret overført, fordi man havde ført beløbet på en mellemregning mellem fonden og datterselskabet. Og så mener Skattestyrelsen, at så har det ikke været konkret overført. Det er vi ikke enige i, fordi det står på en mellemregning, det er udloddet som et udbytte. Civilretligt har fonden modtaget udbyttet. Civilretligt har datterselskabet afstået udbyttet. At man så har pengene liggende nede i datterselskabet til gode dernede, er en fordring, men det betyder ikke, at det ikke er udskilt. Det er vores opfattelse af det her. Det er ikke Skattestyrelsens opfattelse af det. Sagen er påklaget. Det er i hvert fald min opfattelse. Jeg ved, at sagen er påklaget til Landsskatteretten. Vi ved ikke nu. Der kommer sikkert til at gå en rumtid, før vi får en afgørelse i sagen. Så indtil da vil jeg bare sige, sørg nu for, at når man bruger transparensreglen, sørg for at få ført det her udbytte op. Gør det også gerne inden den 30.6., bare for at være på den sikre side. Fordi hvis de bliver underkendt, så er konsekvenserne ret voldsomme. Så det var bare lige sådan et hurtigt lille flag, og det er bedre at være på den sikre side, end at skulle tage en sag, selvom jeg står her og siger, at vi ikke er enige i Skattestyrelsens praksis. Så det var egentlig det, jeg lige havde for i dag, og så vil jeg give ordet over til Søren. Super. Tusind tak, for at jeg måtte få lov til at komme her og tale i dag. Og også tak for de pæne ord om vores vejledende udtalelse om skadesløsholdelse. Det man skal huske, hvis I sidder og læser den derude, det er, at det er en konkret sag, altså en konkret udtalelse, som alene vedrører bestyrelsen. Så hvis man vælger at skadesløsholde direktionen eller den tidligere bestyrelse, så er det altså det helt andet setup, vi kigger ind i. Og det kan man gøre uden at spørge generalforsamlingen. Så bare lige husk at have de øjne på, når I læser det. Og i forhold til de erhvervsdrivende fonde, så kan jeg afsløre, at der er ikke nogen, der har fået lov til at lave en skadesløsholdelsesaftale endnu af de erhvervsdrivende fonde, i og med, at man skal påvise, at det er nødvendigt at værne i fondens interesse. Men måske kan det komme på et tidspunkt. De 4 emner, som jeg har valgt at tage med til jer i dag, aktuelle emner i dag, det er sammenblanding af roller, det er inhabilitet, og det er transaktioner med nærtstående parter og redegørelse for god fondsledelse. Og hvis man skal sige noget om, hvorfor, eller hvad overskriften på det her er, så er det god governance af fonde, eller ansvarlig ledelse af fonde, der ligesom binder de her 4 emner sammen. Og så er det sjovt nok også 4 emner, som vi har ført kontrol på, eller af de senere år, og haft et øget fokus på hos Erhvervsstyrelsen. Hvis vi tager det første emne, så er det sammenblanding af roller. Det er også det, vi kalder kasketforvirring. Vi ser mere og mere, at bestyrelsesmedlemmer i de erhvervsdrivende fonde påtager sig roller, som ligger ud over deres hverv. Og det kan give anledning til interessekonflikter på den ene eller den anden måde. Og derfor, eller det vi sådan særligt ser, eller typetilfældene,
af de her sammenblandinger, det er, hvis man sidder i bestyrelsen, man så også er rådgiver. Det kunne være, man er advokat for fonden. Det kan være, at man er administrator for fonden, altså at man administrerer ejendomsporteføljen eller uddelingerne. Det kan også være, at man er direktør i en dattervirksomhed, altså bestyrelsesmedlemmer er direktør i dattervirksomheden, eller man er ledelsesmedlem eller ejer af en virksomhed, som leverer ydelser til fonden. I alle de her type tilfælde, jamen, så er der en risiko for sammenblanding, og det gør, at den hvad skal man sige, altså bestyrelsens rolle i forhold til at kunne kontrollere ledelsen, den bliver udvandet, når alt det her det kommer ind, og derfor skal man jo selvfølgelig have en særlig interesse for det. Nogle af de ting, som jeg har sagt nu, er jo kan være ulovlige, men er ikke nødvendigvis ulovlige. Så hvis vi skifter til næste slide, hvis den vil virke, så er der nogle regler i erhvervsfondsloven, som blandt andet siger, at en formand eller næstformand for bestyrelsen må ikke være direktør i fonden. Og det betyder jo, at hvis altså de ikke må være det, der svarer til en direktør, og de enhændigt varetager den daglige ledelse af fonden, det er forbudt. Det samme gælder for det underliggende datterselskab. Der må de heller ikke udgøre den daglige ledelse, formanden eller næstformanden, nede i datterselskabet. Så er der det her forbud mod, at man ikke må være arbejdende bestyrelsesformand. Det vil sige, at man må ikke udføre hverv for fonden, der ikke er en del af hvervet som formand. En bestyrelsesformand så kan jo så i nogle særlige tilfælde udføre opgaver, som den pågældende bliver anmodet om at udføre af og for bestyrelsen. Og der er det vigtigt at forstå ved den her, at der kan man ikke samtidig være fondens advokat, eller man kan ikke samtidig være fondens administrator. Det er i virkeligheden det, der står mellem linjerne her. En anden ting, man skal være opmærksom på, det er, at aftaler mellem fonden og medlemmer, man forestiller sig for eksempel et bestyrelsesmedlem, som gerne vil være administrator eller advokat for fonden, jamen så skal man sørge for, at den aftale er skriftlig. Man kan ikke bare lave en mundtlig aftale, så der skal man lige have et øje på paragraf 63 stykke 2 i erhvervsfondsloven. Som jeg sagde tidligere, så har vi jo haft en fokus på de her sager, og i 2022 der rejste vi 10 sager, hvor der var tegn på, at formanden han var arbejdende bestyrelsesformand, fordi de enten var administrator eller fast advokat. Og hvad det hedder, og det var fordi vi kunne se det i sagerne, så derfor fik vi jo selvfølgelig lavet nogle påbud. Det vi også kunne se nede i sagerne, det var, at de ikke havde protokolleret korrekt og ikke havde forholdt sig til inhabilitet. I 2023 der har vi rejst 23 sager, hvor en formand også varetog hvervet som direktør i en eller flere dattervirksomheder. I de tilfælde der har vi påbudt virksomhederne, at de skal få styr på de der ledelsesforhold, sådan så man får en rigtig ledelse nede i de underliggende selskaber. Så de varetager altså de rigtige roller. Hvis vi skal sige noget sådan om, hvad vil være godt, jamen så lad bestyrelsesmedlemmerne koncentrere sig om at være bestyrelsesmedlemmer. Vi ser desværre for mange dårlige eksempler på, at man ikke kan styre de der kasketter, og der opstår den her forvirring. Og hvis en fond undtagelsesvis køber ydelser hos et bestyrelsesmedlem, dennes familiemedlemmer eller en virksomhed ejet af et bestyrelsesmedlem, så skal bestyrelsen være meget sikker på, at de her ydelser de foregår på markedsmæssige vilkår, og de skal huske at dokumentere det på protokollen, fordi det ser vi rigtig mange eksempler på, at man ikke har husket. Hvis der ikke er en direktør i fonden, jamen så husk på det her med, at så er det den samlede bestyrelse,
som udgør ledelsen. Man kan altså ikke delegere den her kompetence til, at det er bestyrelsesformanden, som enrådigt varetager den. Det er også vigtigt at være opmærksom på. Og så sidste ønske er jo selvfølgelig, at bestyrelsen de skal være bedre til at varetage inhabilitetsreglerne, men også transaktioner med nærtstående. Og det bringer mig jo så sjovt nok til mit næste punkt på dagsordenen. Reglerne om inhabilitet de udgør en meget vigtig beskyttelse mod, at der laves aftaler, som ikke er i fondens interesser. Og man kan sige, at reglernes formål er i virkeligheden, at man skal kunne undgå at sætte en finger på, at man er i strid med fondens interesser, altså at der er inhabilitet. Og det er jo et område, som vi har haft fokus på de senere år i Erhvervsstyrelsens tilsyn, men også et fokusområde for mange erhvervsdrivende fonde her gennem de senere år. Om det så er på grund af os, det tør jeg ikke at sige. Men det er i hvert fald vores erfaring, at det er noget, der volder vanskeligheder ude i virkeligheden i forhold til vi anerkender, det kan være svært i forhold til tredjemand at finde ud af, er der inhabilitet her eller ej, men det vi de facto ser, det er, at der ikke er taget stilling til inhabilitet, og det i hvert fald slet ikke er protokolleret. Det ser vi i rigtig mange tilfælde. Hvis vi nu ser på selve reglen, så kan man ligesom dele den op i 2 typer tilfælde. Man kan sige, jamen det ene type tilfælde er jo selvfølgelig, hvor et medlem af ledelsen, hvor det angår en aftale med et medlem af ledelsen, og her er der jo selvfølgelig inhabilitet i udgangspunktet, og derfor skal vedkommende jo ikke deltage i forhandlingen om den konkrete aftale, og selvfølgelig ikke beslutningen. Så det er vigtigt, at man sørger for at gå ud der. Det er det andet type tilfælde. Det er jo der, hvor aftaler med tredjemand, som et ledelsesmedlem har interesse i, der kan der være stridende mod fondens interesser. Det kan for eksempel være aftaler med familiemedlemmer eller virksomheder, som et bestyrelsesmedlem ejer eller sidder i ledelsen af. Og i de her tilfælde, der skal ledelsen foretage en vurdering af, om der er inhabilitet. Og der er det rigtig, rigtig vigtigt, at man, hvis der er mulighed for inhabilitet, så er man inhabil. Og det er vigtigt at have den på, og der er vi ser nogle sager i tilsynet, hvor man siger, jamen, jeg er kun lidt inhabil. Nej, man kan ikke være lidt inhabil. Altså enten er man inhabil eller ej, det er sort eller hvidt. Så derfor skal man forlade lokalet, hvis der bare er mulighed for, at man er inhabil, og ikke deltage i både diskussionen om emnet, men selvfølgelig også i beslutningen. Så i forhold til nogle gode råd i forhold til inhabilitet, jeg havde taget nogle eksempler på den forrige slide, men dem får jeg lige lov til at få med ud. Det kan være, at I kan kende nogen fra den virkelige verden. Det vigtigste råd, Erhvervsstyrelsen kan give, det er faktisk, at man altid skal være opmærksom på inhabilitet. En af de ting, som vi har set, det er, at man i sin dagsorden skriver inhabilitet ind, og på den måde altid er opmærksom på den. En anden ting er, at bestyrelsesmedlemmerne også bare har en pligt til at få det for dagen, hvis der kan være et eller andet, og så er det jo så igen, som jeg sagde tidligere, op til bestyrelsen sammen og vurdere, jamen er der den her mulighed? Hvis der er en mulighed, så er det altså uden for døren. Og så skal man jo selvfølgelig altid sørge for alle de her overvejelser og få dem ind i bestyrelsesprotokollen, hvad det er, man har tænkt. Det kunne vi i hvert fald rigtig godt tænke os fra tilsynets side. Det sidste emne, jeg vil sige noget om, eller næst sidste emne, som jeg vil sige noget om, det er transaktioner med nærtstående parter. Siden 2015 har det været et krav, at alle erhvervsdrivende fonde i årsrapporten skal oplyse om deres transaktioner med nærtstående parter. Det er en super, super vigtig regel, fordi at for fondens tilfælde er der ikke nogen generalforsamling til at holde øje, og der er det Erhvervsstyrelsens fondstilsyn, der holder øje
Så derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at man får angivet den korrekte i årsrapporterne, så vi har en mulighed for at følge med, hvad det er for noget. Så det er bare en noteoplysning for os, som vi bruger aktivt i vores tilsyn. For at højne den her kvalitet af de her noteoplysninger, så har vi i 2022 rejst 26 kontrolsager, hvor der i årsrapporten blot var angivet, at der kun var transaktioner på markedsvilkår, og så intet, der var oplyst om arten eller beløbet. Hvis man ser på reglen, så har man jo misforstået reglen, fordi at den er jo særlig, den her regel, for så vidt angår de erhvervsdrivende fonde, fordi der skal man oplyse om alle transaktioner med nærtstående parter, så ikke, som man kender det fra andre virksomhedsformer, hvis det er ud over på markedsmæssige vilkår, skal man oplyse om det. Her skal man altså oplyse om alle, og det er desværre fortsat en del, der glemmer. Så skal man også huske, at man skal angive den her type og kategori af transaktionen og størrelsen af transaktionen. Man skal angive størrelsen og betingelser for eventuelle mellemværender med nærtstående og nedskrivninger af tilgodehavende til nærtstående. Selve afgrænsningen af, hvem der kan være nærtstående, kan volde lidt vanskeligheder sådan i virkeligheden. Nu kigger jeg over på mine revisionsvenner, fordi de vil i hvert fald altid gerne være behjælpelige med, hvis det er, at man har svært ved det. Altså lidt forsimplet, så kan man dog sige, at så er de nærtstående parter følgende. Altså det er ledelsesmedlemmer i fonden, nærtstående familiemedlemmer til fondens ledelse, så er det virksomheder, som et ledelsesmedlem kontrollerer, og fondens dattervirksomheder og associerede virksomheder. I forhold til transaktioner med nærtstående parter, så vores gode råd, det er, jamen, altså de typiske fejl, vi kan se, det er, at man glemmer at oplyse om alle transaktionerne, som nævnt. Man kommer til at oplyse dem i ledelsesberetningen, i stedet for i notesystemet. Det ser vi også en del af. Så skal man være præcis i forhold til typen af transaktion og størrelsen af transaktionen. Det er ikke nok blot at skrive, at der har været transaktioner. Og så er det jo også vigtigt for regnskabsbrugerne, at de angives overskueligt. Det vil sige så, at man må ikke blande forskellige typer af noteoplysninger sammen. Vi ser, med hvor de putter ledelsesvederlag og administrationsvederlag sammen med transaktioner af nærtstående, og så er det simpelthen ikke overskueligt for regnskabsbrugerne. Og så et lille hip herfra. Vi ser rigtig gerne, at hvis der ikke har været transaktioner med nærtstående, så ser vi faktisk, at man gerne skriver det ind. Det er en hjælp for os i vores daglige tilsyn med de erhvervsdrivende fonde, og det er en værdifuld oplysning for os. Det sidste emne, jeg har med, det er redegørelse for god fondsledelse. Og det er jo det her helt almindelige følg eller forklar-princip, hvor fonden skal oplyse, om den følger de enkelte anbefalinger, om den fraviger en eller flere anbefalinger, og i givet fald hvilke anbefalinger fonden ikke følger. Og hvis bestyrelsen fraviger en anbefaling, så skal der redegøres for grundene hertil, og hvordan man i stedet for har indrettet sig. Det har man jo gjort i efterhånden i snart 10 år, vil jeg sige. Det har man stadigvæk udfordringer med. Og vi har igennem vores kontrol i år, har vi set alle de erhvervsdrivende fondes redegørelser igennem. Altså vi har pløjet de der 1450-ish redegørelser igennem for at kunne se, hvad er op og ned. Normalt laver vi jo en stikprøve til komiteen for god fondsledelse, eller sekretariatet gør, og så har vi været inde og se på, jamen hele populationen den her gang, hvordan ser det så ud? Og i 120 af de her tilfælde, altså ud af de lige godt 1400, så var der ingen eller en meget mangelfuld redegørelse i årsrapporten. Og så
altså det var sådan ud af de 120 der, hvor vi har udstedt påbud om, at de skal fikse det. Og så har der også været hjemvisninger, eller henvisninger til hjemmesider, hvor redegørelsen jo så skulle ligge det seneste regnskabsår, men hvor der ikke var noget, eller hvor der lå en, men så hvor den ikke var dateret, den her redegørelse. Udover de der 120, så kan vi jo se, at der er en større gruppe af fonde, som ikke er så gode til at give forklaringer på, hvorfor en bestemt anbefaling ikke følges. Og i øjeblikket er vi i gang med, vi har forelagt resultaterne for Komiteen for God Fondsledelse, og tanken er så, at vi vil lave noget vejledning, formentlig sammen med dem, om jamen, hvordan kan vi gøre det bedre, så man opfylder kravene i lovgivningen. Fordi der er jo nogen, der skriver i dem, at de ikke lige nået til det endnu. Og nu er vi næsten 10 år inden, så vi tænker godt, at vi kan sætte ambitionerne lidt op. Godt. Jamen som sagt, så ser vi nogle typiske fejl, eller har vi kunnet se ud af det. For det første, så er der fonde, som i deres redegørelse skriver, at de følger alle anbefalinger, bortset fra anbefaling X og Y. Og det er desværre ikke sådan, man gør. Og der kan vi henvise til Komiteen for God Fondsledelse har sådan et fantastisk skema, fordi man skal forholde sig til alle anbefalingerne. Og det kan være en stor hjælp, når man udfylder den del. For det andet, så har en del erhvervsdrivende fonde, som jeg sagde før, ingen eller kun én redegørelse liggende, som ikke er dateret. Og lovkravet er faktisk, at man skal have de 5 seneste liggende for den regnskabsperiode, som de angår. Og den sidste fejl, det er jo den her med linket. Og der skal man enten linke i ledelsesberetningen til den gældende redegørelse, eller til den oversigt, hvor de 5 redegørelser ligger. Så de fejl og mangler håber vi, at I vil tage til jer derude. Det var det for mig. Ja, tak Søren. Og så vil jeg også sige tak, fordi I lyttede med. Jeg håber, I har nyt at være med i cirka 1,5 time nu her. Og som nævnt til at starte med, hvis I har spørgsmål, kommentarer, så tag endelig fat i os her efterfølgende. Og ellers så vil jeg også lige til allersidst gøre en ekstra reklame for både vores fondshåndbog og så vores nye pjece omkring de 10 gode råd. I er meget velkommen til at læse videre der. Jeg ved også, at indlægget her, altså det her webinar, det bliver gjort tilgængeligt lige om lidt ude på nettet. Så hvis I synes, I gerne vil se det en gang mere, så har I mulighed for det. Tak for i dag.